Jeg synes, det ville give utrolig god mening at afholde sådan et nordisk tema her i Nyborg. Det ville det. Jeg synes, det er altid at Nyborg gør sig selv til stedet, hvor der holdes nordisk festival. Når vi har så mange festivaler, hvorfor skal der så ikke også være en nordisk? Og den kan ikke ligge bedre end i Nyborg, som jo var Nordens hovedstad. Dengang Norden rigtig var noget, nemlig den dominerende magt i hele Nordeuropa.